I 1200-tallet der vidste man første gang med sikkerhed, at det magnetiske kompas blev brugt til navigation. I begyndelsen af 1400-tallet var der en portugiser ved navn Henrik Søfaren, der lærte uuddannede sømænd at anvende nogle astronomiske instrumenter og metoder, der gjorde det muligt, at de kunne bestemme skibets placering ved hjælp af polarstjernens placering. I 1992 er der en mand ved navn Christopher Columbus, der opdagede Amerika. Han var dog ikke den første, der fandt Amerika, men han tog æren for det. I 1514 er der en mand ved navn Johan Werner, der foreslår, at man kan løse længegradsproblemet ved hjælp af månen og fiksstjernerne. Og den metode den blev kaldt måldistancemetoden. I 1600-tallet der udlover den hollandske regering også en længegradsdusør. I 1610 studerer Galileo Jupiters måner, og han bruger en masse år på at udvikle en metode, hvor han kan beregne længdegraden ud fra Jupiters måneformørkelse. Den her metode bliver ret udbredt, men den fungerer kun på land og parlamentet i en lov. Det er en længdegradslov, hvor de udlover en belønning til dem, der kan finde den mest praktiske anvendelige metode til at bestemme længdegraden til søs. Den her belønning den var helt op i 20.000 pund. I 1837 var der en kaptajn ved navn Thomas H. Sommer, der ved en tilfældighed fik ideen til at stedvinde metoden. Her udregner han nogle punkter, som han kan sætte ind på en ret linje og bestemme skibets position. Hey, good sir. I'm lost. You're lost? Yeah, let me help you out. I got this modern thing on my phone. It's called a GPS, a magic device which helps me locate my placement on Earth at any time. How does a thing like that work? Well, it works like it connects to several satellites up in the sky, out in outer space, and it sends out impulses to the GPS device, allowing it to locate the precise position on Earth. Måden GPS'en fungerer er ved at udsende signal til mindst 4 satellitter, som hver især sender signal tilbage til GPS'en. Det foregår i en buet cirkel, som alle sammen har et skæringspunkt ved den, og skæringspunktet det er der, hvor GPS'en befinder sig. Det er en todimensionel tegning, hvor man kun ser 3 satellitter i en tredimensionel verden, hvor man satellit herude, som alle sammen har et skæringspunkt i X. Måden satellitterne udregner ens placering på er ved at udsende et signal med lysets hastighed, og ved hjælp af formlen S er lige T gange V kan den udregne den præcise lokation ved at sige tiden det tager for signalet at blive opfanget af GPS. Vi har valgt at lave et eksempel, hvor vi udregner storcirkelruten fra København til Los Angeles, som man kan se i tegningen her. Storcirkel er tegnet gennem 2 byer, som så en storcirkel rundt om i jorden. Nu vil vi beregne et eksempel på storcirkelruten mellem København og Los Angeles. Los Angeles koordinater er 33 grader 57 sekunder nordlig breddegrad, 118 grader 25 sekunder vestlig længdegrad. Og det bliver omregnet i grader det hele, så Phi 1 hedder 65,60 grader, lambda 1 er minus 12,63 grader, Phi 2 er 33,95 grader, lambda 2 er 118,42 grader. Og delta lambda er 131,05 grader. Og regnestykket ser ud som følgende. Cosinus første til sinus Phi 1, som var 55,60 gange sinus til 33,95 plus cosinus til 65,60 gange cosinus til 33,95 gange cosinus til 131,05. For at beregne afstanden mellem de 2 byer i kilometer, finder vi først et bueminut, som er 61 grader, som også er lige med en sømil, som også er lige med 1852 meter. Og ved hjælp af et bueminut kan vi så udregne den reelle afstand, hvor vi siger 81,20 gange 60 gange 1,852 meter med omregning til kilometer, hvilket giver os et resultat på 9023 km.